Jeg kan godt sige, at jeg er rimelig spændt lige nu. Fordi lige om lidt, så skal jeg ind og prøve den maskine, som jeg allerførst blev fan af, nemlig en traktor. Men jeg kan godt sige, at den traktor, jeg skal prøve i dag, har jeg hørt ikke skulle være helt almindelig. Prøv lige at se her. Hej Daniel. Goddag, Rune. Jeg har en ting at sige. Det er wow. Hvad sker der? Det er min store traktor. Det skal jeg eddermame lov for. Jeg har aldrig set så stor en traktor før. Forklar mig lige, hvad det her er for en traktor. Jamen, det er min knækstyrer John Deere. Så den drejer på midten? Den drejer på midten, og den kan ikke dreje på forhjulene. Hold nu op. Det her det er jo ren drengedrøm. Det er det. Daniel, hvad var den? Den vejer 25 ton, og det svarer til ca. 25 personbiler. Wow. Og man kan tage kæresten med, hvis man har sådan en? Det kan man. Yes. Ja, okay. Så er det nær. Det er simpelthen knækket. Det er knækstyret. Hold da op. Det skal man lige vende sig til. Det er lidt anderledes. Yes. Så slip koblingen helt, så kører du bare deroppe. Vi prøver lige at give lidt gas. Du giver bare noget gas. Nå, hvad siger du? Skal vi prøve at lave noget? Skal vi lave noget også? Skal vi sove lidt, så vi kan lave noget, i stedet for bare ligge og fjolle rundt herude? Jamen, det kan vi godt. Vi er jo på arbejde. Vi skal slå vores GPS til. Og det er fordi, at du kører... Det styrer du ikke selv? Jeg kører på GPS, så jeg skal bare vende i enderne af marken. Ja. Men når jeg kører ind og sår, så har jeg en GPS, som selv styrer retningen på traktoren. Nu starter sådan en rulle. Når jeg der, så tryk på din GPS. Knap derovre, og så sætter du såmaskinen i jorden på etteren. Ja. Du skal ikke dreje for rettet. Nej. Sæt så. Der er mange ting at holde styr på her. Du skal ikke dreje på rettet, for så starter den fra. Nej, ja. Okay. Der var lige lidt panik på der. Ja, men jeg synes, vi klarer det meget godt. Jeg tror, vi klarer det meget godt. Ja. Jamen, det er jeg glad for, fordi der var godt nok lige lidt meget i gang der. Men det her, det er jo smart. Det er smart. Altså, nu sidder man jo bare her, ikke? Ja, men så skal man jo ikke være helt oven, fordi når du ikke skal styre, så kan man jo bruge tiden på at tjekke, at det arbejde, du laver, det fungerer ordentligt. Jamen, det så kan det. Man holde øje med såmaskinen og tjekke, at det hele det bare kører. Okay. Men det ser da fint ud. Det ser rigtig fint ud, det vi laver. Det er alle 560 heste, der er i gang nu. Det er på arbejde, og du skal stadig passe på, der ikke er meget. Nej, jeg må ikke røve rettet. Så tager du den næste omgang. Så må jeg godt dreje. Så må du gerne dreje, men nu kører vi selv manuelt. Hold da op. Kører efter, så trykker du på din GPS-knap. Tryk på den. Så slip du rettet. Slip. Så du skal stadig ikke røre. Nej. Altså, tager du nogle gange lige at spænde såmaskinen af, så bare kører lidt markræs? Det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Det var eddermame fedt. Og den kørte helt selv, det synes jeg var genialt. Altså. Ja. Ej, det er lige før, man får lyst til at give den et lille knus, altså. Det er en god maskine. Daniel, tak fordi jeg må prøve den. Du var velkommen, Rune. Hvad var den kostet? Den kostede 2,3 millioner. Så det er ikke en, man kører for sjov. Den skal lave noget. Jeg kunne godt leve spaghetti i et halvt års tid for lige at have råd sådan en. Det var sjovt. Det var rigtig, rigtig sjovt. Men god såning videre. Jo tak. Og have det godt. Jo tak. Hej Rune. Traktoren vejer 25 tons. Den har hele 560 hestekræfter, og så koster den 2,3 millioner kroner. Jeg må sige, at traktoren er noget af det fedeste, jeg har prøvet. Den er super tæt på at få topkarakter. Men GPS-styringen er bare ikke lige så sjovt som at køre den selv. Og derfor så får den altså kun 4 møtrikker.